Goddag. Ja, det er Peder Mols Frederiksen. Ja, jeg ringer angående, at jeg gerne vil tale med min bankrådgiver. Ja, Clara Nielsen. Ja. Ja, det er Clara Nielsen. Det er Peder Mols. Ja, Frederiksen. Ja, jeg vil bare lige høre om min banksager. Ja, hvis jeg lige kan få dit CPR-nummer eller dit kontonummer, så kan vi straks se på sagen. Altså, mit personnummer, det er 120276 1312. Og så er det med konto. Mit kontonummer, er det der enormt lange nummer, der er sådan nede i bunden af det der nye Visa Dankort, jeg har fået? Altså både ja og nej, for det er sådan set nok med deres personnummer. Jeg skal bare lige have nogle personlige oplysninger for at se, hvordan din konto ser ud. Ja, men det ved jeg faktisk ikke så meget om. Ellers kan jeg også bruge det med 16 cifre og de 3 kontrolcifre, hvis det er. Mit dankortnummer, det er 1213 14 15 16 17 18 19. Og så er der de der... Hvor er de der 3 kontrolcifre? Dem kan jeg simpelthen ikke se nogen steder. Ja, de sidder sådan set det samme sted, skulle jeg mene. Nu har jeg godt nok ikke selv fået skiftet mit gamle kort ud, men er det ikke i det felt, hvor de underskrev med deres navn? Nå jo, ja, det ligger lige dernede ved siden af. Det her, 007. Ja, jeg skulle sådan set mene, at min konto bare var sådan en almindelig lønkonto. Prøv lige at vente et lille øjeblik. Jeg skal lige danne mig et overblik. Ja, jeg kan så se, at du har et lille overtræk på 67,25. Og hvad var det så, de sagde? Jamen, jeg vil bare lige høre, hvad din mening er om det der kviklån. Kviklån. Ja, kviklån er jo som sådan i orden, men mange gange bliver man bare overrasket over, hvor meget man skal betale tilbage. Det kommer jo så også an på omstændighederne, og om man er i stand til at forvalte et mange gange stort lån med høj rente. Kunne det kviklån være en mulighed for mig? Det er fordi, jeg står sådan set og skulle bruge 20.000 kroner, så ja, jeg ved ikke, eller om det er fordi, at jeg har en dårlig forvaltningsevne. Vil du have min professionelle vurdering? Ja, tak. Ja, så vil jeg jo nok stille dig nogle spørgsmål, såsom hvad de skal bruge pengene til, og om der er belæg for, at vi som pengeinstitut vil få vores penge tilbage. Ja vel. Jamen, okay. Derudover der vil jeg nok kontakte din bankrådgiver for at finde ud af, om han vil vurdere, at du kan indfri de nødvendige sikkerhedsgarantier. Hvad er det, de penge skal bruges til? Ja, altså nu vil jeg jo egentlig mene, at det ikke reelt kommer dig ved. Men jeg vil da gøre en undtagelse lige nu. Jeg skal bruge penge til sådan en stort arrangement ved en landsindsamling for KFUM-spejdere. Desuden så har jeg jo lige meldt mig ind i Gyldendals bogklub, og så jeg på det her fantastiske leksikon. Og jeg kunne også enormt godt tænke mig den nye Bibel-CD. Og så er min salmebog også blevet lidt slidt, så... Nu er det ikke for at stille nogle alt for nærgående spørgsmål, eller påstå, at du taler usandt, men jeg kan bare se på kontooversigten for de seneste 3 måneders transaktionsaktivitet fra blandt andet Gyldendal, hvor de allerede skulle have erhvervet et eksemplar af den nye salmebog. Og endvidere er der en transaktion, hvor de har købt den danske encyklopædi, og billedbibelen koster, for jeg selv medlem, ikke mere end 350 kroner. Hvad er det, de siger? Min søn er ligeledes medlem af KFUM-spejderne, og så vidt jeg kan huske, er det først næste måned, at de har årsindsamling. Så hvad er det, du skal bruge de 20.000 kroner til? For der er sgu da ingen, der gider eje 2 eksemplarer af encyklopædien. Det der er krænkning af privatlivets fred. Påstår du, at jeg lyver for dig? Hvad fanden er det, du tror om mig? Hvad skulle jeg få ud af at lyve for dig? Jeg skulle da for helvede præst! Jeg er udmærket godt klar over, hvad de er. Jeg kender dem bare ikke. Desuden sidder jeg med nogle sære transaktioner fra dem her Mols. Sexlinjen og Legally Pay Sex. Jeg ved godt, du er præst, men helt ærlig. Den holder jo ikke, vel? De svarer mig ikke. Hvad skal de bruge de penge til? Hvis de ikke disker op med en troværdig forklaring, så kan jeg ikke acceptere deres anmodning om et kviklån. Man er for helvede vel bare en mand med nogle seksuelle behov, der skal dækkes. Kan du da ikke forstå det? Skal du så absolut røde rundt i det? Kan du ikke bare acceptere min første forklaring? Og det kunne jeg jo godt.
Men jeg er din bankrådgiver. Jeg er ikke en eller anden lille dum blondine. Du er min tvungne bankrådgiver, din sinke. Der er jo ingen grund til at komme så godt i gang. Det der, det er hets mod embedsmand i funktion. Det kan man komme ind og sidde for. Nu får du en sidste chance. Hvad skal du bruge de penge til? Ja, jeg troede, den var fiset ind. Ja, til sex. Ja, der er ikke den samme anstændighed blandt jer almindelige mennesker længere. Hvorfor sagde de ikke bare det med det samme? Liderlig præst ønsker sex. Præster har da også lyster. Kan pengene bare overføres til 50, 19, 16, 32, 55, 01, 12, 16? Ja, jamen, det vil da så være lækkert. Farvel. Og fortsat god dag, hr. Mols. May God be with you. You sexy motherfucker!